Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Rieger. Her har vi fat i en god klassisk model, lavet i en ny blå farve. Den har den her dusede, flotte farve. Den er lige til at trække på med elastik her ved vristen, og så er den simpelthen rigtig lækker blød her på. Den har gummisåler, der lige er løftet lidt i hælen, og nogle, hvor man står rigtig godt fast. Der er Rieger-tex-membran i, så er man lige ude i fugtigt vejr, hvor der er vådt græs eller noget, så går det altså ikke igennem. Husk, at den her model er lidt stor i størrelsen. Har du brug for at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.